Jeg hedder Stine Bosse. Jeg er 60 år. Jeg er stadigvæk aktiv i erhvervslivet, primært i bestyrelsesarbejde. Og så laver jeg frivilligt arbejde, blandt andet som formand for Europabevægelsen. Jeg skal starte med at sige, at i Europabevægelsen er vi faktisk delte på det her spørgsmål. Der er rigtig, rigtig mange, der vil være enige med Lisette Risgaard og andre, som er meget, meget imod tanken om et fair lønsdirektiv, som jeg jo kalder det. Og så er vi nogen, som synes, at det i hvert fald er rigtig vigtigt, at vi taler om det, og vi forstår, hvad det er, der ligger i det forslag, der ligger for kommissionen. Og jeg synes, det er vigtigt. Og grunden til, at jeg synes, det er vigtigt, og jeg går ind for det, det er fordi, jeg tror i virkeligheden på, at udligning i lande og mellem lande af sociale forskelle over tid er rigtig, rigtig vigtigt for udviklingen, også for, hvordan det er at være i Danmark. Altså, hvis man læser direktivet, så er det hele præamblen er en stor i virkeligheden hædring af den danske model, som jo også er den svenske, og i virkeligheden også den norske. Det er så knap så relevant i EU-spørgsmål. Men altså den måde, vi har indrettet os på, altså at vi taler om tingene, at vi laver overenskomster, at vi har en høj grad af overenskomstdækning, og det vil sige, at der er en solid hånd under langt de fleste mennesker på arbejdsmarkedet. Det står med flammeskrift hen over forslagene, at det er sådan, man faktisk gerne vil have, det skulle være, også i andre europæiske lande. Og så siger man jo så også, at i virkeligheden, det har man måske så bare ikke tid til. Men der er jo ikke noget, der forhindrer, at man kunne markedsføre det, man kunne tage ud og tale med sine kollegaer i fagforeningerne i andre steder i Europa, og virkelig få den model til at bygge sig op også andre steder. Og det er derfor, jeg siger, at jeg synes, det er en stor markedsføring af, at det er sådan her, man bør gøre. Og så skal man også huske, at der er jo ingen, der stiller spørgsmålstegn ved den danske model. Tværtimod, så siger man, at så længe man har 70%, som vi har, og jeg tror, det går endda længere ned, så længe man har høj dækning, overenskomstdækning, så kommer der ikke nogen at blande sig. Altså, så skriver man bare et brev, kære EU-kommission, her ser det sådan og sådan ud, vi har ikke nogen problemer med venlig hilsen. Og det er for mig det stærkeste argument for, at man bliver medlem af en fagbevægelse. At man støtter op om, at vi bevarer den danske model. Og det er det, jeg ikke kan forstå. Det er derfor, jeg ikke kan forstå positionen, og det vil jeg gerne ærligt indrømme. Jeg synes, det her det er en lang fejring af, at den danske model faktisk kan noget og virker i virkeligheden. Jeg synes, vi skal være ærlige og sige, at den danske model er udfordret på hele det offentlige arbejdsmarked. Jeg vil rigtig gerne være med til, at man måske endda, i stedet for at pege ud og sige, at vi vil ikke have noget, nogle andre mener, så man også peger lidt ind og siger, hvordan kan vi i virkeligheden være med til at sikre, at der bliver et større element af den danske model på det offentlige arbejdsmarked. Fordi jeg synes faktisk, det er en god model. Men jeg tror også, man skal værne om den, og jeg tror også, man skal værne om den sådan, at man forklarer lønmodtagere, unge mennesker, alle, der vokser op i Danmark, hvad den faktisk betyder. Og jeg har været den største fortaler af det vel stadigvæk for, at folk melder sig ind i en fagforening. Man skal være medlem af en fagforening, fordi det er ved at være sammen og holde sammen og være solidarisk, at man løfter ting. Det gør sig så også gældende ud over landets grænser, og det er jo her vandene deles, for jeg mener, at hvis vi gør solidariske med lønmodtagere i Sydeuropa, lønmodtagere i Østeuropa og siger ikke noget med en fælles mindsteløn. Og det er også meget vigtigt at slå fast. Det er jo ikke den samme mindsteløn, men det er en relativ fair lønmodel i hvert land. Det vil sige, at i Østeuropa, så holder man øje med, at bunden ikke ryger ud af arbejdsmarkedet. Det samme gælder i Sydeuropa. Og det er også i sidste ende til glæde og gavn for danske lønmodtagere. Jamen, den forstår jeg faktisk godt. Altså, jeg er jo oprindelig jurist, så jeg forstår godt, at man kan være bange for, fordi vi har jo en magtens tredeling, og det vil sige, at man kan ikke styre, og skal heller ikke styre, hvordan domstole de vil fortolke. Dog vil jeg gerne sige, at
Ligesom vi kender det fra danske domstole, hvor forarbejder jo er ret afgørende, når du sidder i og skal vurdere, hvad mente man med den her retsregel, så studerer man forarbejderne, og hvad sagde politikere osv. osv. Der er af den samme overbevisning her, hvis man laver nogle solide forarbejder, og man laver en solid guidance til, hvad er det for noget, man gerne vil opnå, og hvad vil man ikke have sker, så tror jeg faktisk på, at også EU-domstolen lader sig styre. Og det ved jeg godt, at der er nogen, der siger, nej, nej, det kan man ikke. Og det kan man heller ikke i princippet, men der er jo ikke nogen, der har interesse i, tror jeg, at underminere den danske model, som direktivet jo rent faktisk fejrer. Så ville det svare til, at man skulle lovgive i modstrid med det, der var ånden og ønsket fra lovgivers side. Det er jeg nødt til at sige, det tror jeg ikke på. Ja, altså hele udgangspunktet for man kan sige hele den sociale søjle, og i særdeleshed det her fairlønsdirektiv, har jo været at sige, at vi kan ikke have working poor. Vi kan ikke have, at Brexit gentager sig, fordi der bliver så store forskelle i landene, at nogen føler sig fuldstændig ladt ude af enhver sammenhæng med det samfund, de er deltager i. Og der kan man jo for alvor se, at vi hænger sammen. Ikke? Altså, vi kan ikke være ligeglade med, hvad der sker i Storbritannien. Det rammer også os. Det rammer dem voldsomt hårdt, men det rammer også os. Og det var jo det, den tidligere Juncker-kommission sagde. Det bliver vi simpelthen nødt til at arbejde med. Og jeg synes, at løndannelse er vigtig. Jeg synes også, at fair løndannelse er ekstremt vigtigt. Det er også derfor, jeg går meget ind for, at man er med i en fagforening. At man støtter op omkring, at der er nogen, der skal forhandle ens løn. Det er meget, meget, meget vigtigt. Så kan man vælge, hvad for en forening man vil være med i. Men der er jo også nogen, der forhandler lønnen. Så kan man måske selv regne ud, hvor jeg lægger mine æg i den kurv. Så jeg synes faktisk, det er vigtigt. Og det er den form for solidaritet, jeg synes, der bygger sunde samfund op. Men så kan det ikke nytte noget, at man kun gør sådan her land for land, når vi ved, at det rammer også os negativt, hvis spændingerne bliver meget store i de andre lande. Så for mig er det en sund og rigtig løftestang til at få flere med på en sundere løndannelse. Altså jeg forstår godt, at man kan være bekymret over det her med, hvor kommer nye lovinitiativer fra og så videre og så videre. Men jeg synes jo på hele arbejdsmarkedsområdet, inklusiv barselsfordeling og regler omkring miljø og regler omkring, hvordan man skal sikre arbejdstagerrettigheder og så videre. Jeg synes, det er et helt naturligt sted, at vi der selvfølgelig skal have samstemte regler. Af den simple grund, at vi skal have en fair lige konkurrence. Og hvis man har en fair lige konkurrence, så starter det jo faktisk også med, at arbejdstagere har fair og lige muligheder. Og jeg skal være den første til at beklage, at Danmark ikke kom først med det barselsdirektiv, eller at få et bedre vilkår i hvert fald på barselsområdet. Nu blev det så EU. På samme måde kan man sige her, der er der så bare det, at vi kan jo ikke regulere for andre lande. Vi kan ikke sige, nej, vi synes, de skal have nogle bedre vilkår i Sydeuropa for eksempel. Vi synes, arbejderne og lønmodtagerne i Rumænien, de skal have det bedre. Men vi kan godt sige, vi er bange for social dumping og alt muligt andet. Og det kan jeg godt forstå, man er. Men hvis man er bange for social dumping, så skal man i den grad gå ind for, at man selvfølgelig er med til at løfte lønmodtagere i andre lande. Og det igen understreger, at det ikke er en fælles mindsteløn, vi taler om her. Det er virkelig nogle løftemekanismer, som slet og ret gør, at der bliver en mindsteløn, og der ikke bliver det der urimelige lønforskelle imellem lønmodtagere i øst og syd og så os andre. Og så skal man jo huske, at det har jo også været noget af argumentet for arbejdspladser, der er rykket, at man har kunnet opnå de her meget, meget ekstremt lave lønninger. Det vil jo også være noget, som over tid forsvinder. Og den vej rundt er med til at beskytte også danske arbejdstagerinteresser. Det tager mange, mange, mange år, men det er en, synes jeg, sund og naturlig udvikling, og det er jo et udtryk for solidaritet. Altså, vi har en meget højere organisationsprocent i vores del af verden, end man har mange andre steder, og det er jo, synes jeg, meget beklageligt og ærgerligt. Og jeg synes jo, det er i den grad på tide, at dansk-svensk fagbevægelse sammen med fagbevægelser på kryds og tværs af Europa begynder at mobilisere
Jeg synes jo også, at man skulle kigge meget på, hvordan får vi skabt et meget sundere fælles SU-system. Altså når man arbejder i virksomheder, som har hovedkontor i et land, men i øvrigt er, nogle gange har endnu flere medarbejdere i andre lande, så i hoved-SU-udvalget, der sidder der kun det lands repræsentanter. Ikke? Det der også, synes jeg, er noget rod. Så jeg synes, der er mange steder, hvor man som fagbevægelse kunne være meget mere progressiv. Altså kapitalens fri bevægelighed, den har vi kendt længe. Og den løber derhen, hvor det er nemmest at være. Så hvis fagbevægelsen vil være det, den synes jeg skal være og historisk har været, så skal den også til at arbejde meget mere på tværs. Forestil dig, at det kom frem nogle fuldstændig urimelige arbejdstagervilkår hos en eller anden stor tech-gigant. Skulle man så ikke tale sammen på tværs af landegrænserne, eller skulle man sidde og vente på, at land for land blev man opmærksom på, at der var noget galt? Der synes jeg, det er meget mere naturligt, at der blev en større åbenhed og en meget mere tværgående tænkning. Jeg tror ikke, man skal have en stor på den måde fælles europæisk fagbevægelse, men jeg tror på, at hvis fagbevægelsen vil give rigtig mening for mange borgere på sigt, så skal man se for sig, at man også skal arbejde sammen på tværs mere, inspirere hinanden mere, være solidariske i situationer, hvor det for eksempel er virksomheder, der går på tværs af landegrænser, som ikke behandler deres medarbejdere ordentligt, osv. osv. Ja, jeg synes jo det, noget af det rigtig ærgerlige ved det her direktivforslags behandling er, at vi har ikke kunnet tale om det. Altså, jeg følte jo nærmest, at jeg blev smidt over i en skammekrog, da jeg turde skrive de der indlæg osv. Og jeg tænkte, nu kan det også hænge lidt sammen med, sådan som jeg fungerer, men altså, hvis der er nogen, der siger, der noget, jeg ikke må sige, så får jeg enormt meget lyst til at tale om det. Men jeg synes faktisk, det er forkert. Og jeg synes, det er ærgerligt, fordi jeg tror, jeg har også mødt flere i fagbevægelsen, når man sætter sig ned faktisk og snakker om, hvad er det for noget, og at det ikke er den her fælles mindsteløn, som kunne trække Danmark voldsomt ned, eller nogle andre voldsomt op og så videre. Hvis man fortalt om det, så er folk sådan, nå, okay, nå, det er jo egentlig meget fair. Så jeg synes, det havde været rigtig dejligt, om vi havde haft en bredere debat. Og som sagt, jeg ser også problemstillingerne, og jeg tror sådan set på, at man kan være med til at flytte dem, altså fjerne dem. Men jeg ser jo i den grad også mulighederne, både for yngre menneskers arbejdsliv i hele Europa, og så ser jeg faktisk også mulighederne for fagbevægelsen. Jeg synes jo, det er den bedste markedsføring for både den danske model og også, at man bevarer den, at man lader sig organisere. Altså man kan sige, at i det hele taget lige nu, så er Danmarks position i EU jo en lille smule udfordret. Nogle af vores legekammerater, nu kan du se Sebastian Kurz, og ja, nogle af vores legekammerater, som man godt kan sige, hvorfor var det lige dem, vi valgte, ikke? På samme måde kan man sige her, når vi tager sådan nogle meget skarpe positioner, som af andre, og det er både socialdemokratier og fagbevægelse, godt kan opfattes sådan lidt egoistiske. Jamen det er jo bare fordi, I er på den grønne gren. I har jo styr på det der. Vi andre kæmper rundt for at få noget bedre til vores medlemmer og til vores borgere. Kunne I ikke nok være med til at løfte det? Der synes jeg godt, at vi en gang imellem kunne kigge os selv lidt i spejlet og sige, vil det ikke klæde os? Og jeg tror, jeg har sagt det mange gange, jeg er dyb tilhænger af solidaritet og de principper, der ligger i det sammenhold. Det ville også klæde os nogle gange at stoppe op og sige, var det ikke også i virkeligheden også til vores egen fordel, om vi rakte ud og sagde, det eneste, vi vil gå op i, det er, at vi får fuldstændig sikkerhed for, at det her ikke kan blive en eller anden glidebane eller noget, som kommer ud af hænderne på os, og som i virkeligheden fjerner grundlaget for fagbevægelsen. Og som jeg lige har sagt, så tror jeg på det modsatte. Jeg tror på, at sådan et direktiv her kan være med til at argumentere for, hvorfor vi har en fagbevægelse, og hvorfor den er vigtig.